Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Billy Bee. Her er vi fat i en super fed sneakers, lavet den her chunky model. Det er en slip-on, så den er lige til at hoppe på. Der sidder som et sort bredt elastik her hen over vristen. Eller sådan en kombination af sort lak, af mørkegrøn nubuk, hvide såler med sort nedunder. Og det er gummisåler, så den er rigtig lækker blød at gå med, og man føler virkelig, at man har en sko i hånden. Støtter godt her bagpå. Indvendig og skinfor i hele skoen, så en dejlig åndbar at have på. Den kan godt være lidt til den lille side, så hvis man ligger mellem to størrelser, skal man lige vælge til den store side. God idé lige at imprænere den indenbro med en god ruskensimprænering, og så kan man jo give det her lak noget til lak for lige at holde det pænt og puste det op. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.